God aften. God torsdag aften. Den er 6:15. Lad os slukke for TV-avisen. Den er 6:10. Der er godt lummert i min lejlighed, det er fordi jeg har varme på. Skal jeg så sætte noget mindre varme på? Bare 3. Men jeg troede, jeg skulle overstemme om renovering. Det var så flere dage siden så. Så for at få lidt ud af det, så cyklede jeg hjemme. Købte for 145 kroner på mit Mastercard. Der var sådan to her for 50 kroner. En for 30, 2 for 50. Den holder så den 29. Spiser den først. Spiser den her i morgen, 31. Det ved jeg ikke, hvornår jeg er. Det er fordi, jeg roder rundt de datoer, så jeg kan ikke huske, så meget mere. Den holder så helt til den 25. november, så den her haster ikke. Og der er dejlig letmælk. Økologisk letmælk. Får slæbt to dansk vand hjemme. Lad os bare lune noget kamsteg, brun sovs. Skal i oven. Jeg har så fem brun sovs, fordi jeg også glemte at have brun sovs. Så men nu har det gør ikke noget. Jeg skal nok få dem brugt. Om jeg så køber 30 brun sovs, skal jeg nok få dem brugt. Så skal så set bare... Skal vi bruge den store her? Så kunne jeg lægge kamstegen op på tallerkenen. Så er der i hvert fald plads til det hele. Der er rimelig meget steg her. Der er fire pæne skiver for 25 kroner. Det var ikke så galt. Det er sådan 6 kroner, 6, 12, 4, 7, lidt over 6 kroner per skive. Så det vil jeg godt give. Jeg har lige givet 50 kroner for rejserlæg. 200 gram rejserlæg, men den var så super lækker der. Så det vil jeg købe igen en anden gang. Jeg skal prøve til rejserlæg igen. Fra fiskehandleren. Men det kan være ude nu, fordi jeg skal have sparet nogle penge op til flytning måske. Yes, jeg må så prøve at finde ud af i morgen eller næste uge, hvad den afstemning blev. Om det blev ja eller nej, jeg tror det bliver ja. Jeg tror det bliver ja, men det kan også godt blive nej. Jeg tror ikke, der er mange, der har lyst til at blive genhuset 10 måneder. Der bor mange ældre mennesker her, som måske ikke har så mange, som er over 80 år gamle og sådan noget, så de skal har ikke så mange år tilbage i livet måske. Så de skal alligevel ikke bo her de næste 60 år, jo. Så det er kamsteg her. Lad os starte med at smide den ind. Og have et glas brun sovs. Ikke over 80, men der er også mange over 70, der bor her. Bruger mange ældre for nogen, fordi de er glade for det gode boliger. Jeg har den jo den en af de mindste lejligheder, og ikke de dårligste, det ved jeg ikke, men det er ikke en af de gode lejligheder, jeg har. Jeg har sådan en lille mini etværelses, toværelses her på 58 kvadratmeter. De andre toværelses i de større blok, de andre blok er jo to etager. Den her blok har kun én. Der er de andre blokker, to etager opgangen. Det her er den eneste blok uden opgang. De andre toværelses der, de er mellem 78 og 79. De er nærmest 20 kvadratmeter større end det her. Det koster selvfølgelig også langt mere, men de har så meget større stue og køkken, så der er nogle kæmpe gode lejligheder, jo. Men det er fint nok til mig, det her. Det er altid rart at have mere plads, men det er jo, jeg skal jo også betale mere husleje. Så det er fint nok, det her. Lad os sætte nogle ris over der. Så
Der er meget brun sovs, og der er meget kamstak og fire tykke skiver, så du skal ikke lave bare sådan en mini, du skal have en stor portion ris. Der er fire skiver kamstak. Nej, jeg vil ikke godt tættere på København. Jeg har ikke noget måde at bo her, men synes bare, det er langt væk fra København stadigvæk, når jeg ikke har nogen bil, og jeg er ikke så glad for at køre i S-tog mere. Så jeg kommer ikke sådan rigtig nogen steder, så ellers så skal jeg ned til Lyngby. Hvis jeg sådan ser gennemlyses ny lejlighed, så tror jeg, jeg vil ned til Lyngby. Så kan jeg gå lidt rundt der i et café og løbe på hovedgade og sådan noget. Det er sådan lidt større og sådan provinsbyagtigt her. Ej, jeg synes, det er for småt her, min by. Det, man kan ikke sætte sig hen på torvet en fredag og lørdag og drikke en masse øl. Så ved halvdelen af byen kunne huske det, når det er ham, der sidder henne på torvet og drikker øl. Så man kun sidder der en gang. Hvis man sidder der henne fire gange en sommer og drikker nogle kolde øl. Så er der mange, der vil jo se, at der er ikke nogen, der gør sådan rigtigt. Her. Nej, der sidder ikke nogen sådan på tåret om sommeren og drikker nogle kolde øl for sovs skyld. Det er der jo i Lyngby. Og i København og sådan. Og masser af unge, der sidder og drikker øl på parker og broer inde i København og sådan. Som ikke gider betale 40 kroner for en øl i en, på en café eller 50 kroner. Det forstår jeg godt jo. Så køber de der cider, sommersbys og øl i kiosker der for en 10-15 kroner. Og tager med hen i en park. Yes, det gjorde jeg også som unge jo, men jeg skal ikke gå og drikke så mere. Nu mangler jeg låg. Nej, det gjorde jeg også, da jeg boede i Aarhus fra 22 år til over 25 år. Jeg boede over 3 år i Aarhus, der gik jeg også, købte jeg også øl i kiosker og sådan noget. Det hedder så bare, jeg ved ikke hvad, brugfru, når der var sådan en brug nede på Strøget, hvor hun sad. Nede ved Domkirken, på Strøget, nede for Inderstrøget i Aarhus. Er der sådan en brug over oven der. Så tit unge om sommeren sad der. Den er der skam endnu, den brug, tror jeg. Ja, så Mølleparken og sådan. Yes, men nu har jeg sat ris over her. Og fire stykker kamsteg og sovs. Yes.